Bornholms Kulturuge præsenterer Klassisk på kanten. En koncert, som vil bringe dit blod i kog. Sidste år lancerede mezzosopranen Andrea Pellegrini uden for sæsonen Klassisk. I år vender hun tilbage med det anmelderroste Piazzolla Orkester, som blandt andre tæller den bornholmske harmonikavirtuos Bjarke Mogensen. De leverer en koncert med det bedste fra den klassiske kammermusik og masser af tango af den argentinske mester Astor Piazzolla. Musik, som Piazzolla selv kaldte musik af Buenos Aires. Det bliver simpelthen ikke bedre. Så glæd dig til en aften fuld af lidenskab, spilleglæde, klassisk, der går helt til kanten. Vi ses i Rønne Teater.